looking for the walking carpet. Let's try to be professional about this. Goddag og velkommen til dagens podcast. Som sagt, så er vi i gang med en trilogisnak omkring The Dark Knight, serien af Christopher Nolan. I den omgang har vi Sharon på besøg. Og Sharon, vil du lige præsentere dig selv og knytte nogle ord til trilogien her? Ja, jeg hedder Sharon, og jeg er 27 år. Til daglig er jeg fysioterapeut, og jeg har også set Batman. trilogien her, jamen, som sagt, trilogi af Christopher Nolan. Og man kan sige sådan, filmen den handler jo om Batman. Det handler om Bruce Wayne, origin-historie til at starte med, hans udvikling og hvad man ligesom kan sige, Christopher Nolans syn på en afslutning. Ja. Så, yes. Ja, det er faktisk, det er faktisk præcis, hvad det kan blive. Ja. Vi har tidligere i podcasten, eller de tidligere podcast snakket rigtig meget om det her med, som er rigtig positivt gennem hele serien her, det er, at Christopher Nolan har sat sig for, at The Dark Knight symboliserer mere end bare Batman. At det symboliserer et symbol. Christian Bale siger i Rises, det her med, jamen alle kan være Batman. Batman er bare et symbol. Og det synes jeg, at den ting, der går igennem hele serien, det er, at han er vist fra start af, at det er ikke bare Batman. Det er ikke en ny historie hver gang. Det er det her med, at det er et symbol. Vi bygger et symbol op, som repræsenterer faktisk alle i Gotham City. Og det er klart noget af det bedste i den her film for mig, det er, at der er den her symbol røde tråd igennem hele serien. Helt enig. Og jeg tænker også, i Batman Begins, der hører man jo også, at han får at vide det der med, at you have to be more than a man. Mm. Som ligesom viser det her, okay, jamen så tager han batsuiten på. Selvfølgelig forklarer han også selv, jamen masken for at ligesom beskytte hans loved ones. Men alligevel, den her symbolik, der kører igennem det hele. Og jeg synes også, eksempelvis i Dark Knight, der hvor vi ser, hvor Harvey Dent dør. Mm. Og han så taler med Gordon og sådan ligesom pålægger sig alt det her, hvor han også fortæller, jamen altså Gotham har brug for det her håb her. Ja. De har brug for det der, som Harvey Dent står for. Så derfor så er han villig til at gøre sig selv til bad guy. Mm. Og han også sådan ligesom springer tilbage og så siger, jeg kan ikke huske, hvad han siger det på engelsk, men han siger det der med, lidt ligesom en lille dreng lige mister sine forældre, kommer hen, og så er der en, der kommer og giver ham den her jakke på, hvor han sådan ligesom henvender det lidt til, jamen, dengang, da hans forældre døde, og Gordon så var den politimand, der kom. Ja. Så det kører igennem det hele, det der med, jamen, han hele tiden prøver at have den her symbolik på det. Og som man også ser i til sidst i Dark Knight Rises, at de har den her statue af ham. Mm. Det var så et klart billede af, okay, jamen, Batman, han er ikke bare en mand, men han er symbol for det her håb. Det er faktisk en ting, vi ikke snakker om i Rises-podcasten. Det er med, at den figur, den skulptur, den symboliserer også lidt, at Batman dør. Mm. Og der kunne man jo godt sådan, stille sig en smule kritisk på det her med, at jamen, mener man så også, at symbolet dør? Altså kunne det for nogen repræsentere, at symbolet Batman er død? Men så giver det jo ikke mening med, at han giver tingene videre. Det er bare lige noget, hvor jeg lige sidder her, så kunne man lige til at tænke på det, at for nogen kunne det jo godt være, at nu lukker den, der døde Batman. Ja. Jeg ser det måske lidt ligesom i hvad hedder det nu, Batman vs Superman, hvor at de også lavede en statue af Superman, som symboliserer det her håb også, hvor det måske, ja, det man kan ikke sige, det de også forsøger i The Dark Knight Rises, fordi den kom jo før, men jeg tror, at det er for, at man har et monument for der symboliserer håb, så man hele tiden har noget at kigge imod og noget at kigge op til i krisesituationer for byen, hvis der skulle komme fremadrettet. Så jeg ser det nok mere som sådan et, han bliver nu, Batman er død, men hans ideologi og håb til byen lever videre i alle, kan man sige, for at gøre det meget stort og fint. Jamen, jeg er fuldstændig enig, jeg kom bare til at tænke på det, at det kunne godt være. Ja. Jeg tænker også noget som, hvis man nu ser overordnet på Batman, så er det jo sådan lidt, sådan som jeg ser det, det er, at der er ikke nogen, Batman uden Gotham og omvendt. Og man kan sige, igennem hele Batman-trilogien her, der kører det meget det med, okay, men Batman kommer frem der i starten. Mm. Han kommer, han er den nye håber, okay, hvem er Batman, og er han god, er han ond, og så videre, kører det meget på. Så i Dark Knight, jamen så gør han sig selv til den her bad guy, hvor de, hvad han ligesom kan sige, folket i Gotham, i hvert fald gennem medierne, ser ham som den her bad guy. Man ved jo godt, at
menneskerne de håber jo hele tiden, og som man kan se ham her, Blake, politimanden jo også prøver at opfordre ham og sådan noget. Så jeg tænker lidt det der med, at det måske også bare er symbol for, okay, jamen, at han får den her anerkendelse, endelig fra Gothams borgere, som anerkender, okay, jamen, Batman er en del af Gotham. Mm. Det er ligesom vores savior, ja, vores håb, som de sådan ligesom anerkender ved at statuere en statue af ham. Ja. Og lige i forlængelse med det, så vil jeg faktisk sige, at min sådan en af de bedste ting med hele trilogien som helhed, og en af de grunde til, at jeg synes, at det er en af de bedste trilogier, der er derude, det er faktisk i forlængelse af det, du siger, der, Sharon, i forhold til, at noget af det, vi også har snakket i vores podcast, det er udviklingen af filmene, ikke karaktererne, men filmene, det her med, at Batman Begins var sådan meget heavy i forhold til Batman-karakteren, og hvordan var han og hans udvikling i den første film. Så i The Dark Knight, der træder man et lille skridt væk fra Batman, og man har mere fokus på Harvey Dent og James Gordon og nogle af de andre karakterer, som får lov til at fylde lidt mere, og får lov til at få lidt mere karakterudvikling, hvor Batman-karakteren egentlig står lidt stille i hans udvikling. Ja. Og så kan man sige, i The Dark Knight Rises, igen så udvikler man det endnu videre, kan man sige, i forhold til, at det er byen som en helhed, der får lov til at træde lidt frem. Og de andre karakterer, altså James Gordon, han kommer lidt væk, og Batman, han er fraværende i en stor del af filmen, ikke? Hvor det er egentlig byen, der er Batman, eller Batmans army, som vi også snakket om, mod Banes army. Altså det er simpelthen byen, som træder frem og går i karakter og ligesom beskytter sig selv, kan man sige, i stedet for, at det kun er Batman. Jo, Batman, han er han frontløberen, ikke? Men han er ligesom symbolet i The Dark Knight Rises for, at byen ligesom tager ansvar, og byen ligesom står imod ondskaben, kan man sige. Og det er sådan det allerstærkeste for mig, den her trilogi her, det er, der ligesom har været den her røde tråd igennem det hele. Ja. Christopher Nolan har vidst fra start af, hvor er det, jeg gerne vil hen, fra at han lige præcis siger det her med i flyet til hvad han er, Alfred, at jeg skal være et symbol, og som han også slutter af med. Ikke? Så det er klart det største plus for mig, kan man sige, i forhold til hele trilogien som en helhed, det er, at man kan mærke, at der er tænkt over ting, der bliver sagt, ting, der bliver gjort, fokus på karakterer og fravær for fokus, og den måde, det bare hænger sammen på, er sådan helt exceptionelt godt tænkt, synes jeg. Det er også helt enig i forhold til, at man tænker det der med, at byen udvikler sig, og så måske også ligesom kan stå på egne ben, når de bare har Batman som det her statuette, der står og flasher foran det alle sammen. Men jeg tænker faktisk også, at det, jeg rigtig godt kan lide ved det her Christopher Nolans trilogi, det er, at jeg synes faktisk, at han har en rigtig, rigtig god dybde i forhold til Batmans historie og Batmans udvikling. Det der med, at man ser fra starten af, okay, jamen, han bliver ramt af Gothams samfundslivet her, hvor han mister hans forældre, som så egentlig var det her håb for byen. Og han så får den her vrede her, hvor han jo så rent faktisk er på vej ind og vil til at skyde ham derinde i domhuset der. Men så alligevel tænker, okay, jamen, jeg skal udvikle mig, jeg skal prøve at være et håb, ligesom mine forældre. Og så kommer jeg igennem hele den udvikling og bliver til Batman, og sådan formår at redde byen for Ra's al Ghul. Hvor man så faktisk ser i Dark Knight, at Alfred, han prøver hele tiden at påvirke ham til at få det her familieliv også, få lov til at leve. Og der synes jeg, at der kommer nogle tidspunkter i Dark Knight, hvor man faktisk godt kan mærke på Bruce Wayne, jamen, han vil gerne med Rachel Dawes her. Og han ligger den også meget op til, okay, jamen jeg støtter Harvey Dent, og han gerne vil have Harvey Dent til ligesom at være det der nye symbol. Han vil ikke have Harvey Dent til at være en ny Dark Knight Vigilante på den måde, men det er mere princippet i det der med at være symbol på håb. Hvor man så kan sige, at der prøver han virkelig at brænde igennem med det her håb, hvor der så kommer Jokeren, som brænder igennem med den her, altså det her anarkistiske her, hvor han prøver at gøre alt, får de her kriminelle der i starten til at skyde hinanden for at få flere penge. Og han prøver det, hvor han knækker den der billiardkø der og siger, okay, jamen den er jeg, der overlever. De tre mennesker der får lov til at være med i mit crew. Så han modarbejder Batman hele tiden. Og det er jo det kører på. Og han, altså lidt det sjove i det er jo, Batman vil ikke slå ihjel, for det er jo en af hans faste ideologier, hvilket jeg også synes, at Christopher Nolan er rigtig god til at holde fast i undervejs. Jokeren, det han går meget op i, og derfor at jeg så synes, det er en rigtig fed joker, fordi han er den der psykopatiske joker, for ham handler det ikke om penge, så han brænder jo en kæmpe tårn af penge på et tidspunkt i Dark Knight også. Men for ham, der handler det bare om, at det er Batman,
der er hans nemesis. Han vil prøve at bryde Batmans ideologier. Han vil på den anden side heller ikke slå Batman ihjel. Fordi det, det går ud på, men det, det er ligesom sådan en psykologisk kamp mellem de to. Hvor han også siger til sidst i Dark Knight, der hvor Batman har fanget ham, det der med, at han er det der endless moving object, og Batman han er det der stopklods hele tiden, jamen de så rammer sammen, jamen så er det jo det der, det kolliderer mellem dem. Ja. Så på den måde, der synes jeg, okay, jamen der sker der også den der udvikling med ham, at Batman han ligesom tænker, okay, nu prøver jeg at give håbet videre, så kommer den her tragedie i forhold til med Harvey Dent, og i forhold til med Rachel, som så også gør, at han sådan trækker sig væk, som så fører videre over til Dark Knight Rises, hvor han sådan faktisk nærmest giver sådan lidt op i forhold til i hvert fald hans rolle. Selvfølgelig så er den der nye Harvey Dent lovordning også været rigtig god i forhold til kriminaliteten. Men det er som om, at det der med, at han vælger at lægge håb lidt over på hans kærlighed, som så går totalt i, altså i grøften jo, gør også, at han glemmer lidt folket. Men så er der jo så nogle personer der, som er med til at minde ham om, jamen, folk er der stadig. Der er selvfølgelig James Gordon, og så er der ham her, en ny karakter, John Blake, som også har en ret særlig rolle det her, som, ja, som jeg også gerne vil komme lidt ind på senere. Men alt i alt, jamen, så ser man den her udvikling. Ja. Og så også frem til mod slutningen, som jeg tænker lidt er en sådan lidt en Christopher Nolan ting. Det der med, Alfred siger tidligere, at jeg har haft en drøm om, at jeg sidder et eller andet sted, og så kigger jeg over, så kan jeg se dig sidde og være lykkelig. Og så ser man jo til sidst, når han flyver, så springer han ind i luften, hvor han sidder i, og man tænker, okay, så må Batman være død. Og så sker der rent faktisk det der, hvor man ser med Alfred. Og der kommer jeg til at tænke sådan lidt på, okay, Inception, den der, hvad hedder det, snortop der, der kører. Og det her, er det virkelig det, der er sket, eller hvad er det? Og det synes jeg faktisk er fedt, det der med leave it hanging. Ja, det er faktisk sjovt, fordi det har jeg ikke tænkt over. Nej. Fordi det bringer jo lidt nogle andre dybder til filmen faktisk. At hvis det er sådan en, jamen, er det så rigtigt, det der sker? Og det kunne i hvert fald forklare, også det vi snakkede om, at mange de kritiserer Rises for, det her med den bombe der, og det med... Ja, der er 5 sekunder tilbage, da man ser ham til sidst, ja. Og hvordan kan han nå at komme væk-agtigt. Ja. Ja. Altså, det har jeg faktisk slet ikke tænkt på, det du siger det. Jeg synes faktisk, det er en rigtig god pointe. Fordi at man... Altså, det godt kunne være sådan en eller anden Alfreds... hvad skal vi sige? Drøm om, at han ser... Anton Bruce. Jeg vil dog sige, at der er alligevel nogle ting, som måske kan stride lidt imod, blandt andet det her med, at den her Pearl Necklace, som Catwoman, hun stjæler, og Bruce Wayne får tilbage igen, altså den sidder hun med til sidst også, og de siger, at den mangler. Og man kan også sige sådan, at som vi også snakker om i podcasten, det her med, at selvom det er sådan urealistisk, og at det her med, at han ikke kan nå at komme væk på det tid, der er, så er det stadigvæk Batman. Altså Batman som karakter, og hans utility belt, og alle de her ting, han kan og har med sig. Ikke? Der er ikke så meget logik i forlængelse af det, men man ved bare altid, at han klarer den. Ja. Også sådan fra tegneserien og sådan noget. Uanset hvem han står overfor, om det er Doomsday, eller hvem fanden det nu ellers kan være, ikke? Der burde kunne slå ham ihjel sådan der, ikke? Så har han altså en eller anden gadget, eller... et eller andet, der gør, at han kan komme ud af de her krisesituationer, ikke? Så men jeg synes, det er en sindssygt god pointe, fordi at Christopher Nolan har altid i sin film den her psykologiske, det her spørgsmål til sidst i hans film, og det er helt sikkert kunne sagtens være, at det også, at der var lidt der, som jeg slet ikke har tænkt over, faktisk. I hvert fald det mest i øjenfaldende spørgsmål, Nolan han ligger til sidst, det er jo det her med, at vi har Blake-karakteren, der kommer ind i Batcave, og ligesom symboliserer, at okay, han bliver nok den næste Batman. Fordi det er jo i hvert fald en åben slutning, kan man sige. Jamen, bliver han så den næste, og hvordan kommer det til at fungere? Og nu hedder han Robin, er det så Robin? Men jeg kan faktisk huske, lige da filmen udkom, og der begynder at komme det at snakke om, eller The Rises udkom, der kom det at snakke om, fortsætter den så? Og jeg kan huske, at studiet, Warner Brothers, DC, de ville gerne have den fortsat. Jeg tænker, nu bygger vi op til noget mere af det her. Men Nolan sagde fra starten af, der kommer 3 film, ikke mere. Og så begyndte det jo snakken at køre med, at kommer der flere, de ligger jo op til, at han bliver den nye Batman, og så videre, så videre, så videre. Og Nolan bare siger, han vil ikke sige, at det ikke skete. Han var sådan, at jeg laver ikke flere. For mig er det slut
Men jeg kan ikke sige, hvad det studie der, det fortsætter med. Det kan godt være, at vi fortsætter The Dark Knight-universet, men det bliver ikke med mig. Jeg er færdig med det her. Og det kunne jeg faktisk godt lige tænke at spørge jer. Kunne I godt have tænkt jer, at I havde fortsat den? Ikke Dark Knight 4, men så tænkte ud over det, at det bliver noget Cinematic Universe, det her The Dark Knight-univers her. Eller som I sidder her, er jeg så helt tilfreds med, at den slukker ved Dark Knight Rises slut. Ja. Ja. Færdig. Det er jeg. Ja. Men det er også fordi, at jeg tolker sådan lidt hans budskab, som om, at det kommer lidt i forlængelse med den her statue med Batman som håb. Mm. Og så bare det, man ser Blake gå ind i grotten, det tolker jeg som om, at han vil vise det der med, eller nogen vil vise, Batman er ikke død. Der kan ske alt muligt. Jamen, det der med Batman som princip er ikke død. Men på den anden side, så synes jeg, det er fint, den stopper der. Og det er også lidt fordi, når jeg tager i forlængelse det med, med at han bliver kaldt Robin, eller at man får at vide til sidst i filmen, at hey, hvorfor bruger du ikke dit fulde navn med Robin? Mm. Og der tænker jeg sådan lidt, det er også sådan lidt noget symbolik, der kører igen. Fordi at første gang, jeg så filmen her, så hørte jeg det, hvor han siger Robin, så tænker jeg, nå okay, jamen Robin, det ved man, det er en, der ligesom er med Batman. Så det vil selvfølgelig give god mening, at det er ham, der får de her nøgler, eller den her til Batcaven der, og kommer ind. Mm. Men så senere, når jeg ser den igen og igen, så har jeg tænkt sådan, okay, hans navn, John Blake, også bare det, han hedder, jeg ved ikke, om det er Robin John Blake, eller John Robin Blake, men bare det, han hedder Robin også. Det er der ikke nogen af Robin-karaktererne, der nogensinde har heddet som navn. Og der er heller ikke nogen, der hedder John Blake, jo. Så man kan sige, i filmene, dem der har været før, og så senest i Schumachers film, der havde man jo Chris O'Donnell, som så viste sig til at være Dick Grayson, den første Robin, som var med der. Ja, og den gik jo som den gik. Men han døde, men det var ikke i filmen, han døde. Det var ja, som i filmen døde. Ja, lige præcis. Og deres nipples kostede. Ja. Men udover det, der skal så være plads til dem. Det er altså vigtigt. Det kan godt blive ømme af at være inde i sådan en latex-dragt. Ja. Og den gode Batman-mask, som ikke kan bevæge nakken. Ja. Der var mange ting, der gik galt der. Men for lige at vende tilbage til det andet, ja, så vil jeg så sige den måde, at John Blakes karakter er bygget op på. Der har han faktisk nogle træk fra de tre første Robins, sådan som man tænker. I princippet, jamen han har mistet sine forældre som barn, boet på børnehjem. Så man tænker på de første Robins, det er Grayson, den allerførste, og så den næste, hvad hedder det, Jason Todd. De begge to forældreløse. Og det der med, at John Blake, han så også er meget, jamen, han er meget trofast på det her ideal om Batman. I forhold til de andre på børnehjem, hvor han ser Bruce Wayne, okay, man har det der ligesom Batman, og så videre, så videre. De andre er sådan lidt, ah, okay, come on. Men det, han har den der, der trofasthed mod Batman, også meget lige Dick Graysons tankegang. Så er der faktisk også en ting mere. Det er, at han finder jo egentlig selv ud af, at Bruce Wayne er Batman, og så konfronterer ham med det og sådan noget. Og det er faktisk også lige med Tim Drake, hvad kan man sige, fremgangsmåde, hvor han også selv finder frem til det. Så han har egentlig sådan lidt de der traits fra hver af de der tre Robins, i hvert fald de tre første Robins, i en blanding. Og faktisk også, så nævner han det der med, at I'm so angry, I have a smile to cover it up, eller hvad nu han siger. Selvsur ned i knoglerne. Mm. Ja, lige præcis, lige præcis. Og det er også sådan et, det er også sådan kendetegnet Jason Todd. Han var også den her meget, meget vrede unge mand, som også kunne have det produceret ud på en eller anden måde. Så jeg tænker lidt, jamen kan vide, om det er for at lige summe det lidt op til, om det skal være en symbolik. Nu ved jeg, at Christian Bale, han har udtalt, at han ville ikke møde op til optagelserne, hvis der skulle være en Robin med i filmen, fordi at det mener han ville ødelægge det hele. I forhold til den her dystre stemning og sådan noget. Og, ja, selvfølgelig. Jeg vil sige, sådan som Robin er blevet vist indtil videre, så er han jo i filmene og sådan noget. Det der boy wonder med farvestrålende tøj og flower power og sådan noget, så er selvfølgelig klart at sige deres historie omkring Robin. Der kunne man godt have fået plottet ham ind på en måde, som man også passer til, fordi at det er jo en sad story med de fleste af dem også jo. Mm. Men jeg tænker så igen på den her måde, jamen, at det måske ligger op til det der med, jamen, at der godt kan fortsætte med at være en Batman. Med at han ligesom tager ham her, som har de her traits og de her værdier. Han forlader jo også politiet til sidst, fordi han ikke mener, at de gør det på nogen måde, for de er villige til at ofre Gothams indbyggere jo.
Og så tror jeg, at det der med, at der lige bliver nævnt hans navn som Robin, det er lidt ligesom for at vise, okay, jamen, til dem, som måske ikke lige har fanget de andre ting, jamen, så er det her en, der ville kunne følge i Batmans fodspor på en eller anden måde. Mm. Så det tror jeg er grunden til, at han får det her, eller de får fortalt, at han har det her navn her, samtidig med, at han så kommer ind i grotten, og så er det, jeg tror ikke, at det ville have været nogen succes, hvis man så havde fortsat, og John Blake skulle være den nye Batman. Fordi, ja, normalvis Robins, de har jo også haft i hele Batman-tegneserien en oplæring og en meget intens træning gennem Batman. Og det har ham her, John Blake, jo ikke. Altså, han har de her detektiv skills, faktisk, som han får vist, faktisk mere end Batman måske får vist igennem trilogien. Men alligevel, så er det ikke sådan helt det samme. Men jeg kan godt lide den måde, at jeg alligevel bliver leget lidt med det på, for det der med mellem linjerne. Så det var, for mig så passer det perfekt, at det bare slutter der. Ja, må jeg sige to? Ja, jeg har egentlig to ting, jeg gerne vil komme ind på, og det første, det er til, hvad du lige kom ind på, og det andet, det er at svare på Lars' spørgsmål. Og i forhold til det med Robin, noget af det, jeg også kom ind på i forhold til Rises afsnit, det er faktisk, at jeg synes, at det er den perfekte Robin. Altså, hvis man absolut skal have en Robin med i Batman-film, så synes jeg faktisk, det er den perfekte måde, de gør det på i den her John Blake her. Fordi at man underminerer enten Batman ved at have en Robin med, eller så bliver Robin redundant i forhold til det univers her, fordi at Robin, han er sådan en tegnesagmæssig eller sådan noget der, altså jo, han er med som sådan en lille sidekarakter, men for mig har det altid været sådan lidt ligegyldigt. Der hvor Robin-karakteren ligesom har skinnet igennem, det er for mig i hvert fald i Teen Titans tegnesagen, hvor at han ligesom har den her Batman-rolle her, skaleret lidt ned, kan man sige, og så Batman lavede nogle cameos en gang imellem. Så det er egentlig der, det vil fungere bedst for mig. Men jeg synes, at Blake i den her Dark Knight Rises fungerer sindssygt godt af de grunde, du siger her igen. Du kommer med nogle sindssygt gode inputs, som jeg slet ikke har tænkt over det her med, at han egentlig minder rigtig meget om de tidligere Robins, man har haft. Og han bliver brugt på en perfekt måde. Han er ikke for dominerende, men han har en sindssygt afgørende rolle for filmen, i forhold til at han er en almindelig mand, Gotham indbygger, som egentlig hvad skal man sige, han udstråler ligesom den her Batman ideal som skal projekteres ud på resten af byen, og det er ligesom det, han prøver på igennem hele filmen, som jeg synes er egentlig det, der gør, at han er sindssygt vigtig, og der hvor han egentlig får sin plads som Robin, uofficiel Robin i filmen, ikke? Og det er der, hvor han bliver brugt på den rigtige måde, i hvert fald i forhold til mig, i stedet for at han bare er et sidekick til Batman, som jeg heller ikke ville have set. Og i forhold til dit spørgsmål, Lars, i forhold til om jeg synes, at man kunne have fortsat, det her egentlig kunne have været starten på deres cinematic universe, og der vil jeg faktisk sige både ja og nej. Jeg vil sige nej af samme årsag som dig, at det her, det er tre film, det er Christopher Nolans mesterværk, og dem skal man ikke røre ved. Jeg vil sige ja på baggrund af det DC Cinematic Universe, Unofficial Cinematic Universe, som vi har nu. For jeg vil sige, at Som halter. Jeg vil sige, ja. At Man of Steel, jeg ved ikke, hvor meget Christopher Nolan har vendt over, han har garanteret ikke været ret meget ind over, men han har alligevel set på et eller andet tidspunkt, fordi han står på listen over folk, der har været en del af det her. Han har i hvert fald kigget på et stykke papir på et eller andet tidspunkt. Mm. Og det synes jeg egentlig godt, man kan mærke. Altså, jeg synes, at man har Man of Steel, som måske et eller andet sted, lige hvis man ser bort fra farver og toner, som Zack Snyder har proppet ind i det, men hvis man bare ser sådan på filmen, så synes jeg faktisk, den minder lidt mere om Batman Begins, end jeg synes, den minder om det kommende DC Cinematic Universe. Mm. Og det, jeg egentlig synes, kunne have været fint, det var, at man havde sagt, Batman er væk, Christian Bale skal ikke spille Batman, Christopher Nolan skal heller ikke nødvendigvis være instruktør på det, men man kunne godt have taget Blake-karakteren, og så stille og roligt have bygget det op. Jeg ved ikke, om det havde fungeret overhovedet, men jeg kunne godt se det, sådan en eller anden hypotetisk streng derudaf, at man kunne have gjort det på den måde, for jeg egentlig synes, at Man of Steel viser lidt af det, man egentlig havde i The Dark Knight-serien, mere end jeg synes, det vi har fået. Jeg er fuldstændig enig i, hvad du siger, og enig med alle pointer. Jeg også, hvis jeg skal svare på min egen spørgsmål, så er det sådan, jeg kan sagtens se det ske, jeg kunne sagtens se, det kunne blive godt, men jeg vil til hver en tid ikke have, at det vil ske. Altså, som du siger, lad være med at overveje de film her. Lad være med at mælke det mere, end det er højst nødvendigt. Og så kan jeg ikke se, hvordan i alverden de skulle få resten med ind. Fordi Batman er jo,
næsten den eneste realistiske superhelt af de superhelte, der er i DC Universe. Så begynder vi altså at have sådan en som Superman. Vi har, Green Lantern for eksempel, Wonder Woman. Vi har de her helte, som ikke fungerer i en realistisk verden, fordi de har nogle kræfter, som gør dem urealistiske. Batman er urealistisk. Selvfølgelig er han det, fordi han, som du selv siger det med, at utility belt har alt i sig, faktisk. Og han kan slippe ud af de mest umulige situationer. Men alligevel formår Christopher Nolan at få Batman ned på et niveau, som er realistisk. I hvert fald i vores optik. Ja. Hvor det bliver sværere med Batman, og det, eller ikke med Batman, men med Superman. Og klart, det de prøver med Man of Steel, de prøver at gøre ham lidt mere realistisk. Prøver at få ham lidt mere grounded og gøre ham mere menneskelig. I stedet for at være så umenneskelig, som han egentlig er, som Superman egentlig er. Altså i og med, han er en alien også, men altså, ja. Og umenneskelige kræfter. Ja, og det er sådan set også enig i også, fordi at, som vi også snakker med igen i Rises afsnit, det her med, at Bane i tegneserien jo er sådan monstrum af en mand, ikke? Og simpelthen pumpet op som en eller anden fuldstændig psycho, ikke? Og han har de her slanger her, der pumper hans krop med morfin og hvad ellers, der gør ham kæmpe store, noget grøn slime noget, hvad hedder det, og ham har de jo også prøvet at menneskeliggøre lidt og gøre ham lidt mere realistisk i The Dying Rises, så jeg giver fuldstændig ret. Det har ikke, altså, det har ikke passet ind i det cinematic universe, man har nu, men man kan måske sige, at det univers, vi har, kunne måske også godt have brugt lidt mere realisme, på en eller anden måde. Ikke fordi jeg synes nødvendigvis, at karaktererne skulle være skiftet ud, men det bliver bare meget stort og rumvæsenagtigt meget hurtigt. Hvor at, hvis jeg lige skal drage en parallel over til Marvel, noget af det, jeg synes, de har gjort godt, det er, at de startede meget grounded, og så stille og roligt, som publikum ligesom gav lov til det, så har de udviklet deres univers, så det har bredt sig ud med Guardians of the Galaxy og sådan nogle ting, hvor at Justice League og Batman vs. Superman og sådan nogle ting, det startede meget stort, meget hurtigt, hvor det var man måske ikke helt klar til efter Man of Steel egentlig. Nej, egentlig var det ikke lige blevet lavet ordentligt op til det. Ja. Og jeg vil også sige, altså det som jeg også synes, at Christopher Nolan gør det rigtig godt i forhold til med den her Dark Knight-trilogi, det er det der med, at, jamen, som jeg sagde tidligere, det der med Gotham og Batman, jamen, det kan man ikke adskille fra hinanden. Og det synes jeg, det er lidt det, at der er blevet forsøgt på at gøre i Batman vs. Superman og i Justice League, fordi han bliver trukket ud af den her Gotham-kontekst. Og så er der lige pludselig den her dystre stemning og så videre, som egentlig gør ham til Batman. Det kan godt være, at han stadigvæk er som Batman-karakteren, og de der traits, han har, og hans utility belt, som han så også tager med sig. Ja. Men selveste princippet, det der gør ham til det, som jeg ser som Batman, det kommer ikke rigtig med, fordi at han bliver trukket ud af Gotham. Og der synes jeg også igen, jamen sådan sammenlignet i forhold til med Marvel, der er DC rigtig meget, deres karakterer er meget sådan afhængige også af deres by. Eksempelvis hvis man nu tager, nu ved jeg godt, som du nævnte Lars, at der er rigtig mange af dem, der også er de der super helte. Men hvis man nu tager et lidt blik over til sådan de andre, hvad hedder det, helte, som eksempelvis Arrow, der er lavet serie omkring, han har jo heller ikke super kræfter på nogen måde. Han er meget sådan lidt i samme stil, ligesom Batman eksempelvis. Han ligesom har pengene til de her ting, og han har gennemgået den her træning. Og det, der også ligesom gør det specielt ved ham, det er også byen igen. Den her Star City, eller Starling City, som den hedder til at starte med, som han hører til. Eksempelvis sådan en som Flash. Jeg ved godt, han får superkræfter, men det er også den her Central City, han er knyttet til, for det er der sker det her med Star Labs og alle de her meta og sådan noget. Så på den måde, der synes jeg hele tiden, der kommer til at være sådan et tilhørsforhold der, hvor for eksempel som i Justice League, hvor jeg kan mærke, når de bliver trukket ud derfra, synes jeg, at så virker det sådan lidt malplaceret, også i forhold til Flash lige pludselig. For det første var jeg ikke særlig stor fan af ham, Flash-karakteren, der blev vist i Justice League. Men udover det, så synes jeg også bare, at man kan mærke det der med, jamen når de kommer ud for de rammer, der ligesom gør dem til dem, de er, så mister de også lidt. Så bliver det bare den der mand i en dragt-agtig. Og så trylle resten af vejen. Men for lige at vende tilbage til det, så vil jeg også sige, at det er derfor, jeg synes, det er godt, at Christopher Nolan har sluttet den her, uden at skulle brede den videre. Så kunne man selvfølgelig sige, jamen hvis det skulle være videre med Blake, hvis de formår at gøre det på en måde, som binder hans historie sammen med et større perspektiv, så kan det måske give mening. Men så længe det er den her Batman-Gotham ting her, så vil det ødelægge det lidt, hvis han lige pludselig skulle videre.
Og også bare fordi, at altså i tegneserien og sådan noget der Gotham er en utrolig uheldig by, og man kan sige, at alle de steder, hvor der er en superhelt, jamen der er der også en antihelt, altså ikke en antihelt, men der er ligesom et modstykke, og en helt trækker altid noget, altså sin opposite, ikke? Altså lys trækker altid mørke, og så omvendt, ikke? Altså, så man kan sige, det er sådan det, man kan sige, argumentere lidt for, hvorfor Gotham er så uheldig som by i tegnesagerne. Men man er sådan lidt mere, det kan man sådan godt lidt overkomme, kan man sige, i tegnesagerne, fordi at det er en tegnesager. Altså, der er en skurk, der bliver tævet på et afsnit, der var 20 minutter eller sådan noget, den stil, ikke? Altså, hvis det er virkelig vildt, så tager det 2 afsnit. Men når det er, at vi har nogle film, hvor det er realistisk, der skal i hvert fald forsøge at være lidt mere realistisk, og det, uanset hvad, så bliver man sådan trukket lidt ind i det i forhold til, at jamen, hvis det nu var i virkeligheden, det skete ikke. Så er der også grænser for, hvor uheldigt en by, hvor uheldig en by kan være, og man bliver måske også sådan lidt midt af det på et tidspunkt. Mm. Altså, vi har haft 3 forskellige skurke nu, kan man sige, i den her sag her. Hvis det skulle fortsætte med skurke, man kunne fortsætte med The Riddler, man kunne fortsætte med en masse karakterer, og de trækker også lidt, Dr. Crane ind i det igen her i Rises, men ham kunne man også sagtens have fortsat med, fordi han er der jo stadigvæk, kan man sige. Altså, men på et eller andet tidspunkt, så bliver man sgu også midt. Og det tror jeg lidt, man vil risikere, hvis man har fortsat med Robin, så nå, okay, nu kører han videre, men, og så kommer der bare hans modstykke, og så kommer der igen og igen og igen og igen, og man sidder til, så har vi også set det-agtigt. Og så derfor så er jeg egentlig glad for, at de stoppede med her, kan man sige. Faktisk lige for at drage den over på skurkene i de her 3 film her, så synes jeg, det er en ting, Nolan han gør rigtig, rigtig godt, det er, at han udnytter de skurke, han har. Rises præsenterer Bane med på baggrund af Ra's al Ghul for Beginnings. Altså, eller for Beginning. Begins. Ja, Begins. Der er den, der lød forkert. Og det synes jeg er fedt, at han udnytter det, vi allerede har. I stedet for at sige, når Bane kom på baggrund af The Riddler. Nå, okay, endnu en ny. I stedet for så snakke, så bringer vi simpelthen Begins. Og vi tager faktisk hovedskurken i Begins. Og fortæller lidt mere, hvem var han egentlig. Han fortalte lidt om, at han havde en kone, der blev taget fra ham. Og det ser man lidt her. Når du var faktisk hende her nede i The Devil's Pit. Og ligesom vi nævnte lidt i vores Rises podcast, og bringer det i full circle til sidst, dermed at de små spørgsmålstegn, der nu er sat, eller de små brødkummer, der er sat i Begins, bliver faktisk også færdiggjort i Rises, det her med, at han havde en kone, hvem var hun? Nå, det var hende her, og så havde din datter, og da. Og det synes jeg virkelig godt, at han gør det. Ikke alene, at vi kan få lov til at se Liam Neeson i den rolle meget, meget kort, som Ra's al Ghul, men også fordi det giver mening, altså lige pludselig giver det mening, det her med, at League of Shadows ville gerne have, at Gotham gik Burn to the Ashes. Det fortsætter faktisk i sidste kapitel. Så på den måde er det ligesom kommet full circle, at vi prøver virkelig at få Gotham ned med nakken. Ja, helt enig. Og jeg synes faktisk også, at det er super godt for ligesom at danne den her røde tråd mellem filmene. Og særligt, som du pointerer så godt, det der med de der spørgsmålstegn, der bliver sat rundt omkring, at man får svar på dem. Så det vil sige, at det også ligesom får det til at hænge sammen som en sammenhængende trilogi, at der bliver lagt nogle ting ud det ene sted, som så bliver besvaret til sidst. Og det synes jeg fungerer super godt. Også bare den måde, som jeg godt kan lide, Nolan gør det på, med at det ikke er det der stating the obvious med Talia al Ghul, som jo først fremgår som hende her, Miranda Tate her, som jo så kommer tæt ind på Batman og virker til ligesom at være en af de der forkæmper for Gotham og så videre, som så til sidst afslører sig selv som Ra's al Ghuls datter, som vil ligesom føre hans ideologi omkring at smadre Gotham videre. Så det synes jeg, det er super fedt, at der ligesom bliver kørt videre på den der, også i henhold til tegneserien og sådan noget, fordi der er det også en ting, der kører meget. Også det her med, at med Talia al Ghul og Batman, at de ligesom har det her hadskærlighedsforhold, som man så kan sige, tegneserien også munder ud på et tidspunkt. Damian Wayne, som også får en Robin Mantle, men det er jo en anden side af sagen. Men det er bare i princippet det her med, at han trækker de her ting ind i forhold til tegneserien, uden at tænke, okay, jamen jeg skal følge tegneserien præcis til punkt og prikke, men alligevel tager de her ting med ind, hvor man ligesom kan sige, okay, jamen, det passer jo godt overens med det, uden at ændre det for meget, synes jeg. Ligesom at du nævnte før, i forhold til med Bane, som ikke har alle de der store dunke med Super Juicy, som han har i tegneserien. Og det vi snakker om i forhold til med
med ham med John Blake med navn Robin, som måske ligger lidt til at være den nye, men egentlig ikke hedder nogen af de andre tegneseries Robins karakteres navne og så videre, så videre. Det der med at han sådan ligesom fortolker lidt på hans egen måde, men stadigvæk er tro mod tegneserien, det synes jeg er rigtig fedt. Mm. Og så også igen, når han så formår at få det blandet ind på en måde. Det der ligesom jeg også fik nævnt før i forhold til med skurkene og det der med Ra's al Ghul og Talia al Ghul og Bane og det der med, at der er en sammenhæng i det. Så han har ikke bare, virket i hvert fald for mig, som om han har ikke bare taget en liste og tænkt, okay, jeg skal have lidt af det der med, jeg skal have lidt af det der med, bare for lige at være tro mod det. Men der rent faktisk har været en plan med, okay, jamen, jeg udvælger dem og dem og dem. Ja. Samme ting også i forhold til Jokeren, det her for os at prøve at pointere det her med det her kaos element, for virkelig at teste Batman og teste Gotham. Så det synes jeg, det er godt. Jamen, jeg er fuldstændig enig, og det drager faktisk tilbage til vores snak. Jeg kan ikke huske, om det var The Dark Knight eller Begins, hvor vi snakker om det her med Nolans evne til attention to detail. Mm. Altså, han lægger eddermame nogle kræfter i, at han pleaser også fanboys, men på den rigtige måde. Han tager nogle elementer, som du kom frem til, men jeg kan tænke over før. Han kombinerer en række Robins i en Robin-karakter. Er jo bare, altså, det viser bare, hvor meget den her mand ligger i hans arbejde. Og det er jo det, der gør det, som gør ham til Nolan, det er han attention to details. Han kalder ned, hvor han har adskillige bolde i luften, men formår at jonglere med det på den rigtige måde. Ja, og også bare i forhold til, at han har nogle kendte karakterer med fra skurke og side characters med fra tegneserien af, men der er ikke rigtig nogen af dem, der føles sådan overflødige. Altså man kan, med dem alle sammen kan man se en pointe med dem. Ja. Hvor at i nogle af de andre DC-film, der er måske være sådan, ah, behøver man lige den og den og den og den. Nej, det behøver man måske ikke. Mm. Men her der er det sådan, man kan næsten ikke rigtig undvære nogen. Som vi snakker om i Rises, jo, så kunne man måske godt have undværet Catwoman. Men som jeg så snakker om det her med, jamen hun er jo ligesom med i forhold til, at det er hende, der skal prøve at få Bruce tilbage igen i forhold til Alfreds ønske, mm. og han skal væk fra den her Batman-karakter her. Jamen, han mangler det her kærlighedsforhold i hans liv, ikke? Hvor at det er det, hun er der til for. Mm. Så hun har igen, man kan måske sige, at hun er måske den mindst, hun er måske den, der nemmest kunne skrives anderledes, så det var, at man ikke havde hende med, men stadigvæk havde samme effekt, kan man sige. Der har jeg faktisk lige noget hurtigt at supplere til det, fordi hvis man skal se på trilogien som helhed, så kan jeg godt se det her med, at Rises måske godt kan lægge op til, at det kunne blive større. Fordi den præsenterer alligevel meget nyt i Rises. Vi viser, at Catwoman eksisterer. Okay, der eksisterer faktisk også andre antihelte faktisk i det her univers her. Og Robin eksisterer sådan set også. Så der hvor det før har måske været Batman og en enkelt skurk. Batman og en enkelt skurk. Så er det lige pludselig Batman, og der er faktisk også Catwoman og Robin, vi har også præsenteret, og vi har også Bane, og Ra's al Ghul bliver præsenteret ind igen. Altså, man kan godt se det her med, at nogen måske tænker, at vi ligger op til noget helt stort nu til sidst, og så lukker den. Og jeg kan godt forestille mig, at de folk, der har tænkt, at okay, nu kommer der noget mere, eller et studie, der tænker, nu skal vi have noget mere, fordi vi ligger op til, at hey, Catwoman eksisterer, og hey, Robin eksisterer også, så der er mere end bare Batman. Og det kan jeg sådan set godt forstå. Der hvor jeg synes, at det egentlig bliver okay, det er fordi, at den hele tiden bliver ved med at trække tilbage til Batman Begins, så de karakterer, der egentlig er ekstra Ra's al Ghul og sådan noget der, som egentlig er lidt ekstra i The Dark Knight Rises, de kommer fra en anden film af, og har egentlig haft deres rolle der. Så jeg tænker egentlig, at det er faktisk okay, at man trækker lidt videre på den, for jeg er sådan set enig med, at man kan godt tænke, okay, jamen, hvis Catwoman også er der, hvem er der så også? Er Batwoman der også? Og hvem, altså, eller Batgirl, så på den måde kan jeg faktisk godt se, hvad du mener. Mm. Men stadigvæk føler jeg egentlig, at det er okay, fordi den tager udgangspunkt i etteren. Ja. Mm. Jeg synes egentlig også, det er okay, at de er med, fordi det giver også lidt den her følelse af, at det ikke er det her lukkede univers. Det der med, okay, jamen, de er der, og så er det bare dem, der kommer frem til syne der i en sammenhæng, der giver mening. Jeg synes faktisk også, der er en karakter, som man heller ikke må negligere, og det er James Gordon. Fordi jeg synes faktisk også, at hans udvikling i det her samspil med, han er sådan lidt det der mellemmand mellem Batman og Gothams borgere, og står med alle den her moralske skrubler og etiske beslutninger og sådan noget. Samtidig med, man så faktisk får hans udvikling med os, hvor man ser, altså det der med, at der bliver lagt vægt på, hvad han egentlig gør for Bruce Wayne, der gang han er der, når hans forældre dør. Man ser, at han sådan ligesom stiger i graderne,
undervejs i filmene, faktisk. Og så ser man også hans, den der trofasthed der ved borgerne og ved systemet, egentlig begynder sådan også at, hvad kan man sige, at han går sådan lidt på kompromis med det, ved han rent faktisk, i forhold til hans egen etiske, etiske tanker, det der med, at han ved godt, det er, at den han var blevet psycho, og det var Batman, der reddede det, men at han er nødt til at lidt ligesom gå på kompromis med det, der rent faktisk er sket, for at sikre borgernes håb i Gotham, og for at sikre det bedste. Hvor han også ligesom er med, bliver, eller det bliver i hvert fald trukket frem til lyset, synes jeg, på den her måde, når det så også i Dark Knight Rises er, at han sådan opfordrer Batman til at komme tilbage. Så det synes jeg faktisk er, jeg synes det er en vigtig ting. Også det, man får at vide med, at han rent faktisk har det her fratrædelsesbrev, han har lavet, som ja, han så ikke kommer til at få fortalt, men så vidt jeg husker, så er det vist Bane, der går ind og fucker sig rimelig meget op. For han får mig til at fremstå som en skurke i hvert fald. Ja, lige præcis, lige præcis. Men det synes jeg bare er fedt, det her med, at James Gordon, han ikke bare er den der politikommissær her, som lige siger lidt der og lige siger lidt der, men at der rent faktisk også bliver gået i dybden omkring hans tanker. Det her med, jamen okay, jamen de valg, han træffer, og de moralske skrubler, han får ud af det, hvor han egentlig laver det her brev her, og jamen okay, han føler ikke, at borgerne er klar til at høre det endnu, og man ligesom kan sige, at det er en vægt, han bærer på hans skuldre. Og det synes jeg, det er fedt, fordi jeg synes generelt set også, at han er en rigtig, rigtig væsentlig karakter i forhold til det her. Helt enig, og vi har også vist vores kærlighed til Jim Gordon, Jim Gordons karakter i filmene, særligt The Dark Knight, hvor han nærmest han nærmest partner op med Batman om at få løst det her mysterie, eller den der er gået med The Joker. Så jeg er fuldstændig enig, og igen, altså det er Gary Oldman, og vi har en stor kærlighed for Gary Oldman, for han er jo fremragende, men de udnytter også bare Jim Gordons karakter. Altså han kan bidrage med noget, og det gør han også. Apropos det, du sagde, Morten, med at alle karakterer, de har et formål, de bidrager med et eller andet. Så. Og lige i forhold til, nu snakker vi Jim Gordon, men også Alfred, altså Michael Caine, som spiller ham. Der er forskellige måder, man ligesom har set Alfred på igennem tegneserien, og faktisk også lidt i det her Cinematic Universe og de Batman-film, der nu har været. Der er Michael Caines version, som er meget den her butler-type her, og så er der... Butler-typen, men som også er en pæl, altså en hjælpende hånd. Ja, altså med sådan den der faderfigur. Ja, lige præcis, lige præcis. Og så er der, hvad hedder han nu i Batmans Det Nye Univers? Det ved vi godt. Det er tænder sådan noget der. Ja. Vi glemmer det altså, når vi laver podcast. Ja, det er lige meget. Men hvor at han er mere den der sådan, han kommer fra en militær baggrund, og er sådan meget mere ro i det, og meget mere en partner til Batman, end på sådan en kampmæssig stil, mere end Michael Caines udgave er. Men det, jeg synes, der er fedt med Michael Caines udgave, det er, at for det første er skuespillet... Jeremy Irons. Det er Jeremy Irons, ja, tager jeg. Men det der er med Michael Caines Alfred, det er også bare, for det første så er det sindssygt godt skuespil, og for det andet så kan jeg rigtig godt lide de moralske skrubler, han ligesom bringer ind til Bruce Waynes karakter, fordi at han har, Bruce Wayne, han har ligesom byen, der råber efter ham, altså kalder efter Batman, og ser Batman i Dark Knight Rises, men også igennem de andre, fordi at Alfred er hele tiden den her med, at han kan godt mærke, at Batman-karakteren fylder for meget, altså Batman-personaen fylder for meget for Bruce Wayne, og han mangler noget i sit liv for ligesom at gøre ham helt igen, mangler den her kærlighedsaspekt, som egentlig også er sådan en rød tråd igennem i alle filmene, ikke? Men især i Dark Knight Rises træder det virkelig igennem, også hvor at byen kalder efter Batman, men Alfred bliver ved med at trække Batman, eller Bruce Wayne i den der retning, der at du skal huske dig selv, du skal passe på dig selv, du skal ikke overgive alt hvad du har og alt hvad du tilbyder til byen, fordi ellers så vil der ikke være noget der tilbage. Og han offrer jo egentlig også sig selv og sin kærlighed til, eller i hvert fald Bruce Waynes kærlighed til Alfred, i forhold til det her med, at han siger, at hun egentlig havde, at Rachel egentlig havde sagt nej til Bruce, og egentlig givet sin kærlighed til Dent, hvor han egentlig gjorde det, fordi han ville beskytte ham, og fordi han håbede på, at det kunne ligesom på en eller anden måde give Bruce den, han åbnede op for kærligheden igen.
Så jeg synes, at igen, hele snakken om det her med, at der ikke er nogen karakterer, der er unødvendige. Jeg kan sindssygt godt lide Alfred i den her serie her, og hans, hvad skal vi sige, grad af vigtighed i den, er også bare med til at give Batman og Bruce Wayne karakteren endnu mere dybde i den her serie her, som jeg egentlig føler, man måske mangler lidt i den nye Batman, eller den nye Batman nu. Har der ikke været en hel Batman-film endnu, men altså, man har lidt manglet det i det her, hvor at karaktererne i det nye Cinematic Universe, de bliver måske sådan lidt overfladiske. Man får ikke rigtig lov til at komme i dybden med dem på samme måde, som man får lov til her. Men fuldstændig forlængelse med Michael Caine faktisk, jeg lige vil samle op der, det er, at for mig så er der to sådan Oscar snobs, eller man kan sige, altså Oscar flops i den her trilogi her, det er, at for det første, The Dark Knight ikke blev nomineret som årets film, er jo en gåde. Hvorfor fanden den ikke har fået en Oscar nominering? Den er blevet anerkendt på rigtig mange andre måder, men også Michael Caine ikke er blevet nomineret for den rolle der som Alfred, fordi han spiller røven ud af bukserne. Og det er i samtlige film, altså jeg synes særligt Rises, der viser han virkelig, hvad han kan. Den er virkelig, virkelig gavet skuespiller her. Ikke får en nominering som supporting actor, synes jeg er lidt en skandale. Nu kan jeg ikke huske, hvem der blev nomineret det år der, men vi var lige nede at tjekke, men han har ikke fået nogen nomineringer for de her tre film. Jeg var faktisk sikker på, at han havde fået det, fordi han gør det så godt, som han gør. Og vi stopper der. Grunden til, at jeg lige afbryder podcasten, er fordi vi i Filmhulen gerne vil have et afsnit af på 45 minutter til en time. Og da snakken den fortsætter lidt endnu, jamen så deler vi den her. Del 2 vil komme i løbet af de næste par dage, og så vil jeg kun anbefale, at lige subscriber, så I kan følge med i, hvornår den kommer. Ellers hop ind på Facebook, følg os der, og så er der egentlig ikke andet end at sige tak, fordi I lyttede med. Hej hej. Stop dawdling and take down that walker.